Jeg er taget på besøg hos en af Amagers virksomheder. Det er Junes Rejser. Hej Dorte. Hej Gitte. Kunne du tænke dig at fortælle lidt om din virksomhed? Ja, det kan jeg godt. Vi er et rejsebureau, som laver individuelt skræddersyede rejser til par og familier og hvem ellers, der gerne vil på en pakkerejse til vores destinationer, som primært ligger i Mellemøsten og Afrika og Asien. Ej, hvor lyder det dejligt. Meget interessant. Dorte, har du et spørgsmål til din revisor? Ja, jeg kunne godt tænke mig at vide, om der er fradrag på rejser, når man rejser i forbindelse med sin virksomhed. Ja, det er jo et godt spørgsmål. Det er sådan, at hvis du er ude at rejse i forbindelse med dit arbejde, og du er væk i mere end 24 timer og ikke har mulighed for at tage hjem, så har du mulighed for at få et fradrag til det, man kalder småfornødenheder. På det, der svarer til 149,25 kroner i 2025. Du skal selv indberette det på din private selvangivelse i rubrik 53. Okay. Så det var der. Ja, Ja. dejligt. Tak. Selv tak.